der er for meget fokus på, at innovationen skal ske på det enkelte projekt. Og hvad er det for en innovation? Fordi innovation er sådan et bredt begreb. Jeg godt savne, at, der, at vi kan den viden, vi har på det ene projekt, kan videreudvikles på det næste projekt og det næste projekt igen. Og det kræver jo, at det er de samme parter. Altså det er jo der, hvor vi har en udfordring med, at så er der altså nye hold, der bliver sat hver gang. Vi får jo henvendelser hver dag fra iværksættere og små og store virksomheder i byggeriet, som har nye idéer. Problemet er at få de her idéer omsat til noget, der kan sælges, nogle produkter, nogle ydelser, nogle nye services eller nogle nye processer. Det er det at komme fra det enkelte, som vi har snakket om i dag, det enkelte projekt, og ud på markedet, og få, altså få det omsat til noget, der kan, der simpelthen bliver til et nyt produkt. Sundhedsvæsenet er dem, der hurtigst tager nye metoder til sig og implementerer det, inden det er gået 5 år. Men der er vi slet ikke i byggeriet. Og det er, fordi vi er så faseopdelte og så fragmenterede. Men jeg tror, rigtig meget kunne blive løftet, hvis bare vi brugte den viden, der var. Ikke mindst i en tid, man kan sige, hvor budgetterne er presset, og hvor kommuner og stat skal overholde en masse regler og budgetrammer, så synes jeg faktisk, det er ærgerligt, at man ikke tænker noget mere i innovation, og dermed også får noget mere ud af de penge, man investerer for skatteborgerne. Det kræver en perfekt kombination af en bygherre, som er interesseret i et succesfuldt projekt, og også er villig til at risikere, fordi man gør tingene på en ny måde. Så kræver det altså en samarbejdsvilje fra de parter, som nu engang er involveret, de projekterende og de udførende. Og når det er til stede, og man inddrager entreprenørerne og leverandørerne tidligt i processen, jamen så har man nøglen til innovation og succes, som man kan tage med sig til det næste projekt. Nu sad vi sammen med Henning Larsen her, ikke? Og Govi og Henning Larsen laver rigtig mange projekter sammen med. Men vi har aldrig lavet det der partnerskab. Vi har aldrig sat os for, at nu bruger vi det her byggeri til at lære det, og næste gang så tager vi det et skridt længere, og så tager vi det et skridt længere, og så satser vi ligesom på noget. Det bliver sådan et ad hoc samarbejde, selvom det er nogle af de samme parter. Ikke? Og du har godt tænkt dig tættere samarbejde? Nej, altså nu snakkede vi om det her, og jeg prøvede at... Der er en kritik af, at byggebranchen er for lidt innovativ, og jeg synes, den er berettiget.